Jeg skylder dig en stor tak. Ja, det ved jeg. Jeg er ked af... Vent, sagde du en stor tak? Ja, du fik mig i gang igen. Men jeg lavede kugge din skulptur. Du ville jo have, at den skulle være perfekt. Det er den. Jeg fandt ud af, at jeg havde for travlt med at gøre jer alle sammen perfekte. Det er I allerede. Jeg elsker min skulptur, og jeg elsker min familie. Lige præcis som de er. Og hvad med konkurrencen? Den skal jeg være med i. Vi er langt fra det perfekte, det må jeg sige. Vi er lige så perfekte, som vi kan blive. Og ja, mit hår er noget rod, men det gør ikke spor. Når Remi klapper tag på hans sin arm, Ulfi er beskidt, men han er varm. Men selv på sådan en skrækhård dag, der er der ikke. Siger vi er sære, ja, hvad behar. Synes vi underlige, ja, helt bizarre. Men selvom vi er anderledes, så bare bliv ved at være som I er. Helt uperfekte er vi, men min familie her, de mest uperfekte perfekte, der er. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.